for små 3.000 år siden dukker der noget op. Det foregår i Grækenland. Grækerne har ingen konge. Folket mødes og holder afstemninger om, hvem der skal være deres leder. Det er demokratiet, de har opfundet. Kvinder og slaver skal dog blive hjemme. Det er kun frie mænd, der har stemmeret. Og mændene forstår at nyde livet. De hylder skønheden og skaber kunst. De bygger teatre, hvor de spiller tragedier. Og komedier. Grækerne filosoferer meget over meningen med livet. Men desværre kan de ikke blive enige om, hvad meningen med det hele er. En feltherre fra nabolandet Makedonien benytter chancen og overtager magten. Det er Alexander den Store. Han er vild med græsk kultur og sætter sig for med sværdet i hånd at udbrede den i hele verden. Det går strålende for Alexander, men han når ikke at erobre hele verden. Han bliver stukket af en lille myg, bliver syg af malaria og dør. Kun 32 år gammel. Men den græske kultur danner mod.